Jamen, mit navn er Niels Ærø. Jeg har malerfirma her i Jelling, og jeg har gået ind i et samarbejde med LMI, fordi at jeg godt ved, at jeg har været en god maler, og nu har jeg omlagt min virksomhed til også at have nogle medarbejdere. Og det har jeg aldrig været særlig god til, så det skulle jeg have noget god sparring til. Og det har jeg i den grad fået hos LMI. Og her midtvejs i mit forløb kan man sige, at jeg mere eller mindre har fået en åbenbaring i forhold til at finde ud af, hvad god ledelse er. Og fået vendt en ledelsesform, hvor at jeg mere var sådan lidt efter mine medarbejdere, til en positiv ånd, hvor medarbejdere i den grad arbejder for virksomheden. Og det kan jeg kun takke LMI